Hallo alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi ned til underverdenen. Vi har en mikrofon nu, men nu skal vi på jagt efter monstre. Den her har den er meget farlig. Den kan suge en op. Ikke lad at blive narret af den. Okay, vi skal ikke gøre noget dumt den her gang. Hvad er det der? Hvad var det der? Okay guys, let's go. Han angriber. Nej, det er skinnerne. Fuck. Ikke skinnerne. Ham der igen. Ja, vi går den her vej, Mika. Mika, den her vej. Oh my god, jeg kan godt se ham på kamera. Jeg er tilbage til... Oh my god, der står en lige her. Please. Følger de efter os, ham der? Nej, jeg tror det er en anden nu. Så mig og Majs, vi har lige set en til person. Ham her nemlig. Jeg prøver lige at gå lidt tættere på. Nej, det gør jeg ikke! Nej, jeg dør! Nej! Løb, Mika! Øj, Mika! Jeg kender aldrig lige, hvad der skete. Vi blev jagtet igen. Jeg ved ikke, hvor den er. Ja, lad os bare gå tilbage. Vi gider ikke at være en del af det her. Ses! Cut! Hej, det er Mika. Det er Majs herhenne. Hej Majs. Så... monster, kom! Jeg er Majs. Nej! Der er et monster! Jeg kan ikke se det ordentligt. Ej, det er en despawner, den her. Det er moren, der spawner en hel masse. Guys, de er forsvundet. Okay, så... jeg kan høre det sindssygt godt, Mika! Han er her! Hej, hvad har du at sige? Man kan høre det rigtig godt der. Ja. Så giv mig den! Du kan ikke komme herind. Mika, jeg prøver at få ham ud herfra. Skub ham ud af vores ting. Han skal væk. Væk. Det der. Han er ikke skadet, ham her. Vi synes det var skadet. Godt. Det løber! Ikke nu, nej! Ej, de der hatte, de skulle for dyre. Der er kun en vej ned. Det is... der er to veje ned. Der er to veje ned. Der er kraftigt en laser. Se, Mika! Jeg er med i Mission Impossible! Ej, det kan du ikke, det der. What? Nej. Som i de så der, så døde Majs. Fuck! Hello? My god! Hvorfor var det der ikke? Oh my god! Er ham der ikke skræmmende nok for jer, hva'? Under. Er du oppe? Eller? What the fuck, han kan flyve? Det gør jeg kraftigt ikke være en del af det her, gutter. Oh my god, ham der igen. Ej, det går samtidig! Okay. Nej! Vi skal ind og finde kameraerne. Ej, hvis vi mister... Jeg fandt vores kamera, det ligger lige herhen. Er det dit, der ligger der? Der ligger vores kamera. Ja. Skynd dig at tage kameraet. Skal vi det? Ej, jeg kan huske... Mig og Majs, vi skal så nu planlægge, hvad vi skal gøre med det her kamera. Hvad vi skal gøre med den her film her. Fordi nu har vi fundet vores to andre, og det var første prioritet. Kan vi ikke? Mika, bare gå rundt og film, så bliver jeg... Jeg kan ikke rigtig se noget skræmmende her. Jeg filmer bare. Der er meget skræmmende trappe her. Der er lys hernede for enden af trappen. Oh my god! Oh my god, der står en her, Majs! Oh my god! Oh my god! Mika, gå den anden vej rundt! Gå rundt om!
Jeg går den anden vej rundt, fordi det sagde mig, at jeg skulle gøre. Nu går jeg her den anden vej rundt her udenfor. Ikke så meget skræmmende her. Nu går jeg her. Se på. Der står den. Og så løber vi. Er du inde? Marius han døde lige, som I kunne se. Det var ikke så godt. Ses. Fred Guldgervinger. Det skal jeg så bare gøre. Så. Fred Guldgervinger. Der. Fuck. Det er den der igen. Nej. Jeg tror, den instant killer, så den der, den skal... Gå hen og interview den, Mika. Gør det. Mika, gør det. Hej. Hvad laver du til hverdag? Han laver ikke så meget til hverdag. Hvad laver du til hverdag? Jeg tror ikke, han laver noget til hverdag. Ja. Jeg fangede ind i den! Der er en snegle Jeg der! fangede ind i den! Mika! Jeg fangede ind i den! Der er så meget tid tilbage! Mika! Hvad hvis jeg dør? Hjælp mig! Mika! Hvor er du? Så... Kan du høre mig? Hjælp! Hjælp, Mika! Der er også et monster herhenne! Der bliver lukket ud! Fuck, Marius han er død. Jeg har lige fundet ud af, at Marius han er død. Nu skal jeg bare tilbage. Løb, Mika, løb. Yes, der er rumraketten. Jeg er tilbage med mig.